Yes, så går vi i gang med den anden videovejledning til stav 5, der handler om mountainbiken. Og I kan se, at den første opgave, vi skal kigge på, den handler om forholdsord, som vi har heroppe. Og det er måske en ny type ord, i hvert fald ordet forholdsord er nok noget nyt, som vi ikke kender så meget til. Men det skal vi kigge på nu. Det gode ved dem er, at det er nogle meget brugte ord, så I kender ordene. Det er bare det der med at vide, om det er et forholdsord. Og forholdsord, det siger noget om, hvor personer, for eksempel som hende her, eller drengen her, eller ting befinder sig. Og hvis vi tager vores taske her, så kan man sige, at tasken er under tavlen. Og i den sætning, der er det altså forholdsordet er under, for det siger noget om, hvor tasken er. Man kan også tage vores computer herover og sige, computeren er på bordet. Og det siger altså noget om, hvor computeren er. Så hvis jeg skulle skrive her, så vil jeg skrive, at tasken den var under tavlen, og computeren er på bordet. Så har jeg altså fået et par forholdsord her. Og det I skal gøre nu, det er at kigge godt på tegningen, og så se, er der andre ting, man kunne sige, hvor at personerne eller tingene befinder sig et eller andet bestemt sted, sådan at man kunne knytte et forholdsord til de her ting eller personer. Okay, når man så har fulgt alle linjerne ud her, der er nogle stykker, så skal man skrive sætninger, hvor man bruger forholdsordet. Det skal jo så være nogle andre sætninger. Man kan selvfølgelig også bare tage dem, der er på billedet, så er det lidt nemt. Men man kan også finde på nogle helt nye sætninger, hvor man så bruger det her forholdsord. Og se, det fortsætter herovre på øverst på den næste side. Så kommer der en lidt svær opgave. Det er nemlig at adskille to ord, som når vi taler, lyder meget ens. Nemlig ad og af. Og der sker det, når vi taler, så kommer vi til at sige af til den begge to. Så derfor kan det godt være svært at høre, om man skal bruge det ene eller det andet, når man skriver og staver. I skal kigge på tegningen her, den giver nemlig en masse hjælp. Først så er der en forklaring, hvad ad betyder. Det betyder langs med. Og I kan se, at bilen den kører altså her hen ad vejen. Okay. Og så har vi i tegningen her nedenunder, der står der, af betyder væk fra. Og så kan I se, at så går manden ud af bilen. Så skal vi altså bruge af, ligesom i AF. Så man skal huske, når man bevæger sig langs med noget, så bruger man af. Ja, undskyld, så bruger man ad. Og når man går væk fra noget, så bruger man af. Og så vil jeg lige have, at I skal kigge herned også. Fordi hernede i hjælpen, hernede for neden, så kan I se, at der er nogle faste udtryk, hvor man bruger af eller ad. For eksempel adgangen, læne sig opad, ryste på hovedet ad, osv. Dem må I godt lige kigge på, fordi nogle af dem, der tænker man måske, det kan jeg da ikke, det lyder da helt forkert, men den er altså god nok. Godt. Og så er vi over på den sidste side inden staveordene, og det er en opgave om store bogstaver. Hvornår skal noget være med stort, og hvornår skal det være med små bogstaver. Og så kan I se, så er der en opgave her, hvor man skal rette alle de her ord, der står med den her lidt anderledes skrift. Jeg kan lige sætte en ring om den. Starter heroppe ved ham her, Hans Peder Jensen. Og så hele vejen ned. Nu kan jeg ikke få dem alle sammen med på den her ring, men I forstår, hvad jeg mener. Så skal man læse dem, og så skal man finde ud af, hvad for nogle af de her ord skal være med store bogstaver. Og hvis nu man kommer i tvivl, så kan man som altid kigge herover i den blå kasse. Så kan I se, her er der nogle gode råd til, hvad det er, der skal være med stort. Selvfølgelig navne på personer, byer, steder, veje, huse. Og egenavne, det er det, der hedder, det som skal skrives med store bogstaver. Det vil altså sige, det står også heroppe, egenavne er med stort. Og så står der egenavn, som består af flere ord, skrives sådan. Første ord med stort bogstav. Alle betydningsfulde ord med stort, men små ord med lille.
Og så står der, så bliver det lidt mere kompliceret her. Den her regel, den prøver jeg lige at forklare jer i klassen, for det er lidt svært at forklare her på videoen. Så går vi ned til næste gode råd, det er kælenavne. Det skal skrives med stort. Så hvis man har en hund, der hedder Fido, så skal det også være med stort. Firmaer, foreninger, partier og organisationer skal skrives med stort. Så det vil sige alle firmaer, som sælger noget, eller hvor man kan gå til fodbold, eller hvad ved jeg. Det er ligesom en organisation eller en forening. Stort bogstav. Og sidst men ikke mindst, navne på bøger, aviser, film, sange osv. Så prøver I at rette de her, så det er de rigtige store bogstaver, der kommer på. Godt, det var videovejledningen til den næste opgave i Stav 5-bogen. Næsten. Fordi vi har lige én ting med, og det er noget, som jeg ved, drengene bliver rigtig glade for. I hvert fald nogle af drengene. Og det er, at når man har øvet sine staveord heroppe, så har man en blokbogstavopgave. Og det vil altså sige, at man i de her felter skal øve sig på at skrive store bogstaver. Og nu har vi jo lige trænet godt i at skrive de små. Så må det jo være dejligt, at man nu kan øve sig i at skrive store bogstaver i stedet for. Så god fornøjelse. Det var det hele.